4 år med forfærdelige angreb. 4 år med luftalarmer dag og nat, hvor familier med helt små børn og ældre har måttet flygte ned i kolde kældre eller metrostationer for at komme i sikkerhed. Selvom de mennesker, jeg møder, viser stor styrke og udholdenhed, så kan jeg tydeligt se den udmattelse, krigen har sat i familierne. Både her i Kiev, hvor jeg er nu, men også i områderne ved frontlinjen, hvor hele landsbyer er forvandlet til spøgelsesbyer. De, der flygter nu, har ofte været blandt de sidste i de områder, de kommer fra. Der er ingen andre tilbage i deres by. Der er ikke længere nogen steder at købe brød. Ingen strøm, ingen varme, ingen steder at finde sikkerhed. Mens krigen fortsætter, må vi hjælpe familierne med at holde sammen på hverdagen midt i krigens kaos. Når mine kolleger reparerer hjem, yder psykosocial støtte og giver livreddende nødhjælp, så skaber vi lys, håb og tro på en fremtid. Men utallige venter stadig på akut hjælp. Jeg håber, at du vil række en ekstra hjælpende hånd ud i dag til mennesker tvunget på flugt fra krigen. Tusind tak.